Ja, hej. Mit navn det er Per, og jeg er kommet herned, fordi at min kone har været inde og kigge på Helvetic via nettet. Og jeg er en af dem, der lider af tandlægeskræk. Det er i hvert fald det, jeg selv synes, at det er. Jeg tror nok, det er 10 år siden, jeg sidst har været hos en tandlæge. Jeg kommer der kun, når det er virkelig nødvendigt. Så er det jo smart at tage afsted, hvor at man i det her tilfælde har 2 gange 5 dage. Man er dedikeret til tandlægen, og man er så langt væk hjemmefra, så selvfølgelig sørger man for at få foretaget det, der skal foretages. Ellers er det jo spild tur som sådan. Jeg har fået fjernet de plumper, gamle plumper fra min skoletid, som jeg stadigvæk havde, som ikke var faldet ud, og som ikke havde forårsaget, at tænderne var krakeleret. Det er blevet lavet. Jeg har fået lavet nogle bruger, jeg har fået lavet noget tandrodsbehandling. Og det har været super fint. Det har været nemt, fordi der har været gode mennesker rundt om en. Bedøvelsen har været fantastisk. Så alt i alt, fantastisk oplevelse, hvor at man hele tiden har haft nogen, man har kunnet støtte sig op af. Så det at være i udlandet er ikke ens betydende med, at man ikke kan kommunikere med dem, man er i nærheden af, fordi man har bare en tolk med.